Halløjsa folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forcing, og vi er tilbage i den her Let's Play. Vi er nået til episode 10, og jeg kan ikke engang rigtig huske, hvad vi lavede sidste gang. Men det går nok. Se, vi har tre får, tre køer, og så en kalv og en forunge. Det er nice. Det er nice. Men jeg tror nok, vi skal ned og se, om vi ikke kan finde noget jern eller noget. Det hernede. Og det er jo så flot her omkring, så det er nogle blomster i vejkanten her, så er det sådan set ved at spille max. Og der er også masser af lys hernede, det er dejligt. Hvad er vi på? Jeg er på 50 stykker. Okay, fair nok. Og vi har lidt af en skovl. Bum. Lad os se, hvad vi kan finde. Bum, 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 bum. Der røg den. Hvad, vi går lige op og laver en ny. Har vi ikke noget træ til det, eller? Jo. Vi laver altså lige en. Har vi ikke noget træ? Jo. Bum. Bum, bum. Og vi har en iron hjelm også. Nå jo, det fandt vi jo. I den flinke smeds kiste. Yay. Der. Sådan der. Vi skal have lavet en skovl. Det var der, og dem har vi nok af. Sådan. Bum. Done. Lad os køre videre. Dun, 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 dun. Og vi fandt lava hernede. Nice. Bum, bum, bum. Yes. Vi må da snart løbe ind i et eller andet. Hvad er vi nede på? 33? Det er sgu udmærket. Det er sgu dejligt. Det er fandme dejligt. Det er det sgu. Det kan jeg godt lide. Bum, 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 bum. Sådan. Vi skal også have nogle trapper. Nå, vi har trapper. Nice. Nice. Bum, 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 bum. Og vi kører her. Åh, jeg snart løber ind i et eller andet. Jeg plejer altid at løbe ned i noget sådan midt i gangen her. Men det har godt nok ikke været tilfældet den her gang, må man sige. Bum, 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 bum. Sige dertil. Sådan. Lad os lige sætte nogle trapper, når vi er sikre på, at vi kan komme op igen. Jeg kan godt være ked af, hvis jeg kan komme op til mine dejlige dyr igen. Og mit lille by også. Forcing City. Bum. Og nej. Ja, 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 det virker bare. Og har vi noget kul? Det havde vi. Vi laver lige sådan fire der. Bum. Kom jeg da til at smide det der væk, det var ikke meningen. Bum, bum, bum. Sådan der. Og der, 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 der. Nu må der altså godt snart dukke noget op, altså. Bum, bum, bum. Men i hvert fald, vi skal i hvert fald ikke mine hele afsnittet. Det er i hvert fald ikke meningen med det. Jeg havde faktisk tænkt mig lidt at gå op og fælde nogle træer, så begyndte at bygge noget hus ud af det. Så skal vi ikke bare gøre det. Jeg gider ikke det her. Det er kedeligt. Kedeligt bare mig hele tiden. Sådan der. Hvad er vi kommet ned på? F3. 28. Okay, jamen vi er ved at nærme os. Det var udmærket. Jamen lad os gå op og fælde lidt træer. Så jeg ikke har nogen med de mørke. Det kan jeg godt lide. Men der er ikke noget at blive. Bum, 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 bum. Godt af. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Sådan. Hvis vi lige tager den her også, så er det vist også godt nok. Nej, det er det nok ikke. Hvor meget har vi? Jeg kan ikke huske, om jeg gemte nogen i kisten i sidste afsnit. Det skal vi næsten også lige have tjekket. Da. Sådan. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Og
Og der vist været en creeper her. Nej, et æble. Kun til mig. Yay. Se, hvor mange har vi? Vi har 27. Ah, det er ikke nok. Men jeg ved ikke, om jeg skal holde stilen. Det bliver jeg næsten nødt til. Hvad, hvis I lige ser, hvad siger ham her. Hvad, skal jeg holde stilen? Okay, bare on. Det sagde han, jeg skulle, så jeg skal bruge en masse cobblestone, det har jeg også. Og sådan noget, og så bruge det som træ her. Nice, jeg har noget birk også, nice. Og så skal jeg bruge en masse af dem der. Oh, jeg har da en jern der, nej. Havde jeg ikke noget flint? Jo, der havde jeg, sådan der. Vi har lavet noget mad også, på en eller anden måde. Bum bum. Bum bum. Charcoal. Bum bum. Nå, hvor skal vi bygge den her, det her hus hen? Det er faktisk fedt nok at lægge den tæt på her. Vi kan bygge en lille gård herom, hvor vi kan bo. Det var faktisk en god idé. Okay, der er jo faktisk flere forskellige designs, kan man ligesom se på det hele. Nej, der er min fælde. Der er gået nogen i min fælde. Wow. En kylling. Åh, det gjorde det vist også rigtigt nok, ja. Hvis nu vi graver fri her. Har vi også lidt sand. Det er godt nok. Bum bada bum bum bum. Bum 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 bum. Sådan der. Og jeg havde noget dirt her. Nice. Og så to trapper. Sådan. Bum. Der lægger vi den. Og så skal vi sådan set bare have multet op. Det er faktisk lidt sjov måde, den er lavet på, den her. Det ser faktisk rimelig nice ud. Det er lige før, man skulle lave sådan, eller det måske. Men det er i hvert fald, hvad der er derinde. Ja, det er bare, okay. Så tror jeg, vi vil bruge noget af det her. Bum. Jeps. Det var i hvert fald forkert, det her. Så gør man lige sådan der, sådan der. Og jeg når nok ikke at blive færdig med den her i det her afsnit, men så må vi bare fortsætte næste afsnit. Bum. Sådan der. 3, 4, 5, 6, 7, 9, oh, ja, 8. Sådan. Skal vi lade den gå ud her? Ja, oh, det må vi nok have der. Og sådan der. Og det kan jo altid rettes om, det her gulv her, heldigvis. Og det er godt, jeg har masser af dem i hvert fald. Sådan. Der. Godt tænke mig mit eget design, men alligevel, at det skal jo sådan set blende ind med selve byen her. Og det er jo sådan set meningen, at jeg så vil bygge videre. Hvor høj er de? De er 4. 1, 2, 3, 4. Sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Og så et eller andet. Og der. Nej, det bliver fint. Nu er det også ved at blive mørkt og alt muligt. Mega nederen. Du her. Så lille lov rammen her. Om det er bare godt nok. Hov, hvor stod du der? Møg sten. Øj. Du er bare tør hele tiden. Øj. Sådan der. Sådan der. Og så tror jeg bare, vi bruger normal træ til at gøre sådan der. Bum.
Og en masse der. Ja, bliver det også lidt mørkt, så må jeg lige leve med. Og 3 og 4, sådan der. Sådan. Og der er kun 2 der. Så bliver jeg nødt til at gøre sådan der. Bum. Og der bliver kun 1 der. Og der er ikke noget at gøre ved. Og der. Whoopty. Og 1 der. Sådan der. Og 1 der. Og 1 der. Jeg tror altså, vi bliver nødt til at lukke en af de sider her. Jeg tror, vi lukker den side her. Eller også så laver vi bare... Ja, vi laver sådan... Sådan der. Yes. Sådan der. Og her, der skal vi så bare have... Der. Og der. Sådan der. Nice. Og så altså, vi skal bruge det sand der til at lave noget... Noget vinduer eller et eller andet. Og det er da godt, I hygger jer. Lad os se. Det var ikke der, vi havde lavet noget mad. Vi havde lavet noget mad der. Og så laver vi den der. Jeps. Men folkens, jeg tror, jeg vil kalde det her for afsnit 10. Og vi er endelig påbegyndt bygningen af vores eget hus. Så det er nice. Jeg tror, det vi gør sådan der. Nu har jeg selvfølgelig ikke noget sand, jeg kan putte derned. Men det kan vi da lige hurtigt få. Sådan der. Og så skal vi bruge noget sand igen. Oh my god. Og der. Boom. Så er vi ligesom i gang. Og ja. Det bliver jo spændende at se. Men i hvert fald, hvis I kan lide hvad I ser, så husk at give den en thumbs up. Og skrive en kommentar i kommentarboksen. Hvis I vil se noget mere. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så tag og subscribe. Fordi man har lidt sjovere, når man ser Mr. Forskings videoer. Så indtil næste gang, gutter. Hej.